Og vi er tilbage i kampen. Det er altså Fakta mod Dust 2. Fakta de fører 1-0 i den her BO3. Så det bliver altså spændende at se, om det nu Dust de kan komme ud og lave nogle forskelle. Og så måske få det til 1-1, så de kan komme ind på sidste map og vinde over Fakta. Vi starter i hvert fald godt ud med at vinde knife round her. Så de kan bestemme, hvor de vil starte. De vælger altså CT side. Nå, også det, der er mest almindeligt. Helt bestemt, helt bestemt. Man kan sige, at før i tiden var Inferno et meget CT-sided map. Og man kan sige, det er helt sikkert blevet anderledes efter de opdaterede map. Så lad os nu se, om det stadigvæk er så CT-sided. Men må ikke vi ser altså Dust 2, som har altså i hvert fald rigtig mange år på banen med noget erfaring. Hvor man kan se Fakta, nogle af dem de har lidt mere end andre, og så altså man kan sige, der er helt sikkert noget, som spiller en rolle der med angående erfaring. Men må ikke at det bliver en spændende kamp. Ja, lad os da håbe på det. Jeg tror, vi er småt ved at være klar til at gå i gang. Gå i gang om lidt. Der bliver altså BM'et lidt for Dust 2. Jeg kan lide det. Det er altså godt, man kan have det er dejligt, man kan have et godt community, selvom man spiller en kamp mod hinanden. Det er altid godt. Ja. Stolrunden går i gang her. Kun 2 spillere på Dust 2, der har armor. Lidt usædvanligt. Og 3 nades. Lad os se, det ligner at Fakta bevæger sig op mod bananen her. Det får traded, de kommer faktisk i en 3v2 situation her med et frit B-side. Momsen spotter altså Kevin løb ind i træet. Det faktisk kommer med et rigtig flot one-tap. Ja, alt god runde for Fakta. Det er så dem, der kommer til at kunne købe nu. Jeg vil sige, jeg kan meget godt lide, at der er stor strategi med at købe en double 8, og så bare køre der nedad med den. Ja, det er selvfølgelig noget, når det virker, så... Når det virker, så kan man i hvert fald redde hele runden allerede der. Ja. Men så kommer altså ud, han spotter altså Sink, da de tager ham ned med det samme. Kommer en 5-4 situation. Der er 3 spillere op bananen med bomben. Det ser ud som om de er på vej ind på side nu. Får det første kill. Dust 2 får traded tilbage. Altså en 3v3 situation nu, hvor de kan få plantet bomben. Som sagt en 2v3 situation. Men det ligner altså ret meget at se til, de vælger at save de her våben, de har fået hentet. Også en klog beslutning. Der er ikke stor sandsynlighed for, at de vil have kunne retake det. Især når Muma kun har 19 HP. Hunter. Så det bliver 2-0 til Fakta. To våben. Så nu må vi se, om de vælger at købe, eller stadigvæk at save, som man normalt gør. Lige præcis. Og det er altså det, man kan sige, lige snart man har vundet pistolrunden, som faktisk gjorde i første runde, så er det altså der, hvor man som regel næsten allerede har 3 runder. Så det er ikke ualmindeligt, at der står 2-0 til Fakta. Men lad os se om Dust de kan få rettet op på denne her. Og jeg kan komme med lidt viden om, at Dust de altså vandt 2-0 på deres kampe før det her. Og det gjorde Fakta sådan set også. Hvor Fakta han spillede mod Quickly. Og Dust de spillede mod Unity Studios. Som var bedre til at spille spil. Eller lave spil, end at spille dem, tydeligvis. Men videre om ikke. De har altså allerede fået alle ned.
Så han er altså ikke godt. Eller Stenmark, han får altså en her. Men han vender altså ryggen for tidligt, fordi der er en mere bag ham, og det ved Stenmark ikke. Og der kommer de altså ud og ser ham. Og en 3-0 til Fakta. Ja, de har også fået bygget gode penge op her, Fakta. Nu er det altså rigtig vigtigt for Dust 2, at de får den her runde skålet sammen. De har brugt alle deres penge, så nu er det også første gun round. Vi kan se faktisk en AOG, lidt usædvanligt. Og en UMP på Faktas side. Jeg vil dog sige, at jeg synes, at AOG er et meget underrated våben. Ja, der er nogen, der bruger det. Det er der. Og det er et lækkert våben. Lidt ligesom Esking. Den er altså også lækker. Martin han spotter, men han rammer altså ikke hoveder. Til gengæld ryger han ned. Og der kommer de altså alle sammen ind. De har smukket det hele af, så det er syge mod verden. Syge han ryger ned. Så han får dog en gennem over smoken. Men nu ved de altså så også, hvor sådan der er 3 af dem altså i CT. De sidste 2 er sådan set også. Og der kom de altså alle sammen ned og bliver afdæmmet. Fakta er altså ikke holdet, der venter på, at de kommer. De er mere holdet, der løber ud og siger, det tager kun 5 minutter, og det vil sikkert tage mere. Det er også 4. gang i træk nu, at Fakta går over mod B-side. Og vi kan faktisk se, at Dust 2, de vælger faktisk at stack det. Også i og med, at de ikke har så mange våben. Kun et par pistoler her og der. En flot dobbelt op af bananen. Fine for os også, det er fine, han løber altså bare ud og dræber, han er ligeglad. Jeg tror, at det er fine, han skal skynde sig over til køledisken, det kan jo være. Wow, Shanger der er lidt unstable med til spray lige transferet, men Sander får ham altså ned, og Sander får altså også det fine. Så nu skal de sidste altså lige finde ham. Har også bomben, så... Det er rigtigt. Og der ryger han altså ned til Heaven. Bedre armor, lavt HP, så der er ikke meget han kan gøre. Nej, det er lige kan de også købe igen? Det er rigtigt, de kan nemlig købe igen. Hvilket håber jeg bringer lidt modstand mod Fakta nu. Vi har altså Sink Daddy og Heaven på forholdsvis 10 og 12k. Så ikke helt skidt økonomi. Nej. Dust 2 vælger også at køre en double orb setup. Cash, og de åbner også godt ud her. Får det første kill. Ja, så er det ganske fint entry kill af CT'erne her. Se om de kan få lidt op igennem. De flasher os op også. De smoker også lidt og sådan noget. Stenmark han spotter altså Sink Daddy. Sink Daddy når dog lige at få mummes. Men det fine ved lige præcis hvor han står og skyder ham altså igennem muren. Ja, så er vi tilbage til 3. Det er de. Side. Og som jeg kan se, så faktisk de kører altså ind på A nu. Martin som stod på A vælger altså at trække sig, så de kører en retake. Og der rører Syge altså ned til V2K, og der rører Martin også ned til ham. Sander han får ham altså efterfølgende. Men det er altså op til Sander at levere nu. Han skal levere 2 kills for i hvert fald at få den her. Medmindre han kan lave verdens sygeste ninja diffuse, men det kan han ikke. Han kan ikke snyde Fakta, fordi de tjekker altid prisen. Men sådan, han prøver altså at snige ud, han får ham altså også der. Og altså Heaven, der ryger ned til Sander. Så han får altså et ekstra kill. Så nu skal han altså bare stå lidt på B og spille den af. Jamen ellers en flot runde af Fakta, synes jeg faktisk. Efter at være kommet bagud med en mand, formår de faktisk at komme igen. Man kunne også se, at det straffede lidt Dust 2, da de havde 3 mænd på B, når faktisk så valgte at gå af, så var der ikke nogen. Nej, det er nemlig det. Og det er jo, jeg gætter på, at det er lidt et sat, som Dust 2 de laver, i håbet om, at de som sagt gik B. Lad os nu se, Sander får altså det første kill på det fine. Står altså klar i midten med AV'en. Holder de altså sådan lidt, de holder sådan lidt passive aggressive. Har altså Sink Daddy helt nede i apartments. Jeg tror ikke de ved nu. Men de skal jo også lidt længere op, før det bliver interessant, kan man sige.
Også bomben helt ned i T-spawn, så de har ikke truffet en beslutning endnu om, hvor de vil hen. Der er det stille og roligt. Måske prøve at få et pick her og der. Det lykkedes altså ikke, og det er nu en 5v3 situation. Så man ikke Dust 2 kan få deres første runde nu. Ushanka spotter faktisk manden bag søjlen, men formår ikke at dræbe ham. Så det er altså en 2v5 situation. Det er jo lige præcis det. Men må ikke, jeg tror faktisk, de glemte bomben til at starte med. Du er lidt ligesom når de glemmer at stille frisk mælk på hylderne. Det sker kun i Fakta. Men altså Heaven, altså man kan sige, at Dust de klarede den her runde rigtig fint. Sander får altså et entry kill ude i midten, lukker altså rigtig flot AA bagefter. Så man kan sige, alt i alt er det en udmærket runde. Men Martin han står altså og troller for meget, og bliver altså skudt ned til Heaven. Og Syge kommer altså direkte ud og skyder ham lige i hovedet. Så første runde til Dust 2, de har dobbelt orbs, så hvor er det altså, hvis de kan få vundet et par runder til, så kunne det godt være, at de kunne få Faktas økonomi ned på nogenlunde normalt niveau igen. Men altså Fakta har fuld buy igen. Kan også godt købe, selvom de taber den her runde. Kan de i hvert fald. Til gengæld, hvis Dust 2 taber runden, så er det jo, at de bliver reset. Altså de får ikke noget loss bonus mere, så de har næsten ingen penge, hvis de taber. Derfor er det meget vigtigt, at de vinder den her runde. Det er det i hvert fald, at vi ser altså 3 mand komme ind på B nu. Ja, så er det 5v3 igen. Og de kommer altså faktisk ind uden at blive straffet. Måske er det ikke helt optimalt at lade de to chefer stå på B. Man kunne jo tænke lidt, at de skrev for meget og spillede for lidt til at stadigvæk have aimet. Men VTK han ser altså mummes over smoken. Og nu har vi altså Saint Daddy, som tager Sander direkte. Og så er Stenvang tilbage. Og Stenvang han misser altså skuddet. Eller nej, det gør han ikke. Han rammer ham bare i benet. Rigtig uheldigt. Rigtig uheldigt. Så nu er det som du sagde før. Det er en rigtig lortet situation for Dust. De har ikke rigtig nogen penge, så det bliver nok en lille tam eko for dem. Jeg kunne forestille mig, at de kører lidt småt, og det gør de nok også. Ja, de har i hvert fald købt forholdsvis 5-7's og C-sets. Så har de så også købt 2 smokes til at lukke dem lidt. Ja, det er til at starte med, men Heaven får altså et kill. Jeg ser om han spotter ham bag sandbags. Det gør han, og han tager ham også ned. Ved også godt, der er en sidste en på B. Flash selv ind og kører igennem smoken. Han står så op højere, det havde Heaven altså ikke regnet med. Stenvang får altså også ind i midten, rigtig flot. Sander lukker altså faktisk begge to ned på B. Den ene af Fakta-spillerne er at slå, så det er bestemt ikke over. Og han regner ikke med, at han er der. Nu er det altså 2v1. Saint Daddy, han er altså ligeglad. Han skal no-scope, sådan er det. Og lad os se, hvor han vælger at tage hen. Den sidste spiller på Dust 2 har altså valgt at gå hen på A-side. Prøver at spotte lidt efter information, spille lidt aggressivt. Ser også lidt underligt ud, det sink der, de har gang i helt ned i T-spawn. Ja, det er der ikke om nogen, der står midt. 30 sekunder igen, så han skal til at få fart på. Det ser ud som om man har valgt B. Hvilket er uheldigt for Dust 2. Man på A. Han har ikke noget armor. Han har en smoke, han måske kan bruge til sin fordel. Ja, det er rigtigt. Man kan sige, det der er uheldigt ved at satse på A, det er, at A er så åben i forhold til, hvad B er. B er et svært side at retake. Det er fordi, han også har en AWP. Selvfølgelig han, så kan... Der var Heaven, der fik AIDS. Man kan sige, at Saint Daddy skal egentlig bare stå i en position, så har han sådan set hele sidet. Hvor Sander han skal flere hjørner for ikke at blive skudt. Og så pludselig har han AV, så det er kun et skud, der tæller. Saint Daddy hører altså faktisk Sander. Han tror, han deffer. Han fake deffer. Han kommer altså ud, og han rammer ham ikke! Det er... Ja, måske lidt af et whiff fra Sander. Det er det, vi jo godt kan kalde
Det er det, vi godt kan kalde BP. Og der taler jeg altså om Børgepatruljen. Det kan selvfølgelig også være, at han blev enpunchet. Første gang han blev skudt af teknikken. Og clutch i sink, daddy. 2v1. Nu har Dust 2 også køb igen. Det er altså også til at samle nogle runder op, og det er altså ikke en god start for dem. Faktor får et pick på A. Ja, Har faktisk 3 mænd over mod B, og det er godt gættet. Fordi selvom at Faktor har fået noget kontrol på A, så ser det alligevel ud til, at de gerne vil over mod B-sidet. Nu er der så til gengæld en mand, der roterer. En lidt dårlig smoke. Lad os se, om de vælger at gå ind. Der stod for et pick tilbage nu. Er på vej ind mod B. De får traded en for en her, men altså 2 af spillerne på Faktor, der er rigtig low. Stadigvæk god tid. Så de kan vælge, hvad de vil. Man kan sige, som det ser ud lige nu, så har deres fordelen, skal jeg til at sige, men det kan vi godt glemme. Define får givet lige tilbage med autosniperen. Der bruger på cash. Ikke til at sige, om det er noget, han bruger normalt, eller om det er bare fordi, at han måske føler, at Fakta er bedre end Dust 2, og at han godt kan tillade sig at bruge det. Ja, det... Og igen her, Dust 2 på Eco. Man kan sige, at han skyder i hvert fald hoveder. Det med lige den der, så... Der kommer et eller andet interessant ud af det. Der er altså 5 mand ned igennem midten, og der kommer V2K ned til dem. Define han får altså 7 i efter. Sink Daddy kommer til at skyde Define efterfølgende. Stenvang tager jo Shanker Mummes for at Sink Daddy ned igen. Så det er altså en 4v1 situation nu. Helt vildt som en runde lige pludselig udviklede sig. Men jeg tror Heaven han hørte det drop der, det gør han. Han piker i hvert fald på den, han får altså også Martin. Smoker T-spawn af. Flasher sig lidt ud, han prøver altså lidt at redde runden, tror jeg. De er tæt på. Han har spottet 2 nu. Men altså, han frygter stadigvæk, at der står en i T-spawn, og det gør det altså ikke. Derfor spilder han noget utility også på at få tjekket det. Nu. Det er sikkert, men han tjekker, og det, altså, det er også fair nok, man kan sige. Han ved jo ikke, hvor de er. I princippet, så... Det vil næsten op være dumt ikke at gøre det, vil jeg sige. Men... Så... Sam Heaven, han kan bruge lidt sin hjerne her. Men Mummes han har altså en vinkel på ham, og han skyder ham nu. Og det står altså 9-2 til Fakta. Så det var en ganske udmærket runde, når man tænker på, hvad de laver. De løber igennem midt 5 mand. Og de har købt og jeg tror også, der var en enkelt rifle. Og var der en orb også, så vidt jeg husker. Utilityen igennem vinduet. Martin, du er for langt fremme, og han rører altså også ned på det. Kommer Heaven altså også lige ind og tager syg, det vil altså sige B-side clear, men Sander han har en auto. Heaven han vælger at pike en auto, ikke godt. Sink Daddy han slår sig lidt med ind i midten. Og det var selvfølgelig men altså, Center brænder en af faktisk spillere. De får dog traded space, det er nu 2v1. Så K hygger sig i køkkenet, samler lige bomben op. Så spiller der helt over i library. Kommunikerer til V2K, at A-side er clear. Derfor bevæger han sig også derover med pumpen. Men vi kan se, der er altså faktisk en lille løg for Sink Daddy. Altså han prøver at snige sig ind på A-side her. Han har en smoke, han har et kit. Ej, det havde Sink Daddy ikke set. Og han holder den. Og man kan altså ikke skyde igennem den boks, så Sanderen har altså runden. Hvad er det, du laver? Så meget underligt ud, synes jeg det der. V2K bare sidder og kigger ned i jorden. Det var ret godt spillet af Sander, det der. Jeg ved med, at Define lige i den givende situation, der var en helt sikker flaskedrengen. Men de vælger altså at gå 3 mand mod B nu. Se hvad. 4 mand mod B,
Og bomben er altså med, så må det ikke det bare bliver et rush op igennem det her. Det gør det. Det fandme for altså egentlig igennem smoken. Dog stadigvæk, der er så, der kommer ud. I den bedste situation efter den omgang trades. Ushanka prøver at få et pick her mod ham, der sidder CT. Han får også godt lidt skade, men får altså ikke. Om ikke dræbt helt. Nu har der stod også 3 mand over mod B-side her, men det ligner, at bomben er på vej tilbage ned ad banen. Ser ud til, at det faktisk gerne vil ende på A-side. Det vil de helt sikkert. Jeg tror faktisk, at de har læst den lidt, og så ved de, at der kun er en mand på A nu. Ja, så på trods af, de. at det er 2 mod 1, så er det altså et clear A-side, og Ushanka har altså muligheden for at clutch her, da begge spillere er helt over på B-side. Ja, rig mulighed for at clutch. Det handler bare nu for Ushanka om at spille den her rigtigt. Og han gemmer sig i Graveyard, en lidt fastlåst position, hvis jeg selv skulle sige det. Måske ikke det optimale til en 2v1, men det kan være, at han spiller den godt. De ved stadig ikke, hvor han er. Vi bevæger sig ind mod side nu. De har tjekket det hele, så de ved, at han sidder et eller andet mærkeligt sted. Han spotter den ene og får altså skudt om, og et super flot clutch af Ushanka. Lidt mærkeligt synes jeg, at de ikke tjekker det. Ja, jeg tror der bliver badet lidt på kommunikation. Det kunne i hvert fald godt ligne det. Det er altså igen, der så der er nede kun at have pistoler nu. Så 10-3 til Fakta en rigtig god half for dem. Må det ikke, helt bestemt. Ikke overbevist at spille for deres 2. De åbner det godt op til Fakta. Deres 2 får et kill på midt. De ved altså godt, hvad der foregår nu. En der mod bananen, men altså Define får allerede et pick. Det gør V2K også på banana. Den sidste nu i CT spawn, og han dør også til Heaven. Så altså 11-3. Sidste runde i første half. Det ligner, at deres 2 godt kan formå at købe lidt. De kan i hvert fald helt sikkert godt komme ind med et buy. Det bliver bare ikke et relativt godt buy. Man kan se Stenvang på støvsugeren. Og så har vi altså syge på en Farmers. Så det er altså ikke optimalt, og så har de faktisk næsten ikke nogen nades overhovedet. Så det er ikke optimalt buy. Men syge, han gemmer sig, så ved sandbags, det får han ikke meget ud af. Martin prøver at skyde Ushanka. Nu er det altså 4 mod 1. 4 mod 1, Mummes han rammer altså lige ind igennem smoken der i næsten sidste skud af hans spray. Han pusher smoken, det har de ikke forventet. Og Mummes han får altså en der. Men de begge to, de løber altså B nu, så der er ikke ret meget at gøre. Mummes han skal altså til at retake den fra banan. Det tror jeg godt. Faktisk, de har en lille anelse om. I kan i hvert fald høre om hele vejen, han larmer som en elefant. Vi har smukket CT, og der kommer han, og der dør han. Så altså, vi har en situation ligesom vi havde på Cash. 12-3 til Fakta. Once again. Ja, en super hard for dem. Og ja, nu hvis de så vinder den her Inferno map, så vinder de faktisk også hele serien Best of 3. Så ja, altså nu, hvis deres 2 skal have nogen som helst chance for at vinde det her, de skal til at steppe op. Jeg tror ikke rigtig på det, men altså, selvfølgelig alt kan ske i Counter-Strike. Allah Akbar! Allah Akbar! Han vil forventet andet for Fakta-medarbejdere, tænker jeg lidt. Tænk den med 3. Ja, 3 hvis du kommer med 1. Tænk da de får altså et quad kill her. Alle sammen headshots, super flot. Jeg vil gerne personligt give et skud til Fakta Virum, som er nok det bedste sted at handle i Virum. Jeg har fundet ud af, at man kan høre dem på streamen. Fakta Virum. Det er også fair nok. Fakta Ebjerg. Fakta Ebjerg. Jeg signer profil efter gamet. Og de prøver altså at larme lidt i midten. Bummen den er altså også med bummen, den er helt fremme næsten. Men de har altså spottet bummen mod A. Så må det ikke bananen, de begynder inden at pushe lidt, ellers så trækker de tilbage.
Men jeg tror, de vælger at tage 2 mand ned i bananen. Der er en, der pusher frem nu. Han får altså 2. Ja, det virker også til, at de er lidt ligeglade nu faktisk. De teamkiller, de pusher over det hele. De ved godt, at de næsten allerede har vundet den her. 4-2 nu. V2K får en. Vi har Stemann, der låst op i Absen, rører altså ned der. Se om Martin, The Big Alpha, kan steppe lidt op i den her. Hvor var I plantet bomben? Ikke meget liv, som man ikke. Fakta får deres 14. runde. Får den første her. Og den anden. Men altså Sig Daddy, der kommer bagfra, og Fakta vinder runden. Ja, så det er helt fint step op af Martin der. Ingen tvivl om det. For altså 2, det er jo næsten... Ja, man kan også se, det er altså på trods af, at 2 spiller op på Fakta, ikke engang har 10 fracks, at de stadig vinder så stort her. Det er selvfølgelig når Define og Sig Daddy spiller, som de gør. Vi kan også se, der er en på Dust 2. Kun 4 fracks. Selvfølgelig nederst på Fakta V2K. 9 fracks. Ja, det er altså ikke op til Lad os se, de meter banana her, 3 nades. Men det rammer altså ikke nogen. Og Define dør her, oppe i apps. Heaven får trade ham tilbage. Altså både altså 2v1 situation nu det er altså nu Sander han skal ud og lege held, men det gør han altså ikke. Han rører altså ned til Sig Daddy. Det ser sgu sort ud for Dust. Må man være ærlig at sige. Altså der Kommer Nick også nu. De skal nok ikke skrive en nyhed om det her, tænker jeg. Det tænker jeg ikke. Det er altså 4 over mod Banana. Nades og Molotovs igen. Får to picks her. Altså 4 mand omme på B, der bare er ligeglade. De pusher altså bare os. Stenvang får altså Heaven. Midt ud ingenting. Ushanka pusher altså videre ned i bananen nu. Så har vi Define, der bare står og sprayer med en nigger, men de går altså ud og foredrag i hans spray. Får en, og det ser ud til, at han bare brænder op. Det gør han. 2. B-side er clear. Men det ser ud som om, at Fakta har en idé om, hvad det er, der foregår. Den der her. Kommer også en bagfra, som potentielt kunne flank Fakta, hvis de er lidt for langsomme med at komme ind på B-side her. Finder hinanden, men altså ingen fracks endnu. Begge Fakta spiller rigtig lave. De får altså fragget på ham. Det er ud som om, at de tror, det er A. Så altså ingen tid. På trods af, at det er 2v1, at det ser altså ud som om, at de må save deres guns. Det ser alligevel ud som om, at de prøver lidt. de vil gerne have lidt rundt mod. Det kan jeg jo godt forstå, så lad os se altså... Nu det mindste var selvfølgelig. Ja, altså man kan sige... Jeg tror, der er lidt tvivl i chatten lige nu om, hvorvidt Nick det er tilladt eller ej. Det burde det vel være nu, når det allerede er i matchmaking. Der var selvfølgelig lidt tvivl der, da den kun var i en testperiode, hvor man ikke kunne købe den i matchmaking. Så det burde det være lovligt. Faktisk får 2 gode fracks igen her, så nu er det 3v2. Der er 2 får traded det tilbage. Så nu er det altså V2K, der skal prøve at clutche. Et af de... Og der er altså jeg tør det sige lidt. Et af de store håb inden for dansk CS. Og altså han får det første frag. Og det han vælger altså at gå efter Ninja Diffuse. Og det ser altså ud som om det lykkedes. Men Stenvang får ham altså. Nej, han når den lige akkurat. Det havde ellers været en super Ninja Diffuse. Jeg tror faktisk det var smoken, der ødelagde det lidt for ham, da man lige kunne se hans ben. Ellers super flot spillet af V2K.
Jeg kan godt mærke, at du er lidt hype på Fakta. Er det sådan? Altså... Kampråb for Fakta. Jeg signer profiler bagefter. Vi har altså 4 mand op imod bananen. Se om de vinder udret noget. Syge, han prøver altså entry lidt. Men det er ikke som om de får noget held på det sådan rigtigt. Men de vil altså stadig gerne ind på side. Bum, den løber lidt op igennem banan. Så jeg tror altså godt, de vil i hvert fald gerne ind på B. Men igen, de har sådan en larmer i midten, hvilket nok er Stenvang. Kaster lidt smoke til larmer lidt og sådan noget. Det eneste våben, der ikke er en pistol. For der må du ikke at komme ud af vinduet, og han gør han også. Men Heaven, der er altså 2 deagle-skud. Stadig ikke nok. For altså plantet bomben her, der er også 2. Ser ikke ud til at Sink Daddy kan gøre noget. Han vælger at køre lidt på cykel. Tag det stille og roligt. De har stadig masser af runder til at få vundet den her best of 3. Sorry. Og ja, altså han bevæger sig lidt op Arch her. Med shotgun, måske prøve at se om man kan få et exit frag. 16-15 til dust 2. Sink Daddy skyder altså sådan lige i brystet, og der fløj han. Men Rosenchefen, han var altså hurtig og fik trailet med det samme. Hvilket bringer Dust til en score på 6, og Fakta på en score på 15. Så igen, det er ikke meget, der må gå galt for Dust, før at Fakta de vinder. Lad os se, de vælger altså at gå 4 mand B. Igen med DG fra V2K og Ushanka. Nej, kun Ushanka, undskyld. Han får altså et kill. Altså meget, meget lav på HP. A heroppe i apps. Nu ser det ud som om bomben bevæger sig over mod A. Og der er altså ikke nogen lige nu på Fakta. De er alle sammen på B. Har fuld køb. Så kan det altid være en god idé at stack et side, se hvad der sker. Man kan få en heldig runde. En god nade her for Dust 2. Heaven bevæger sig op midt her. Få et kill med Deaglens. Er det stadig lade sig gøre? Hvis I sælger det. Shoutout til Jysk. Fra V2K, altså stadig i live her. Ikke længe. Må vist have altså... Dust 2 får altså lukket rundt. Helt bestemt. Så endnu en god runde til Dust 2. De begyndte at steppe lidt op. I'm a white gorilla. Fakta, de troller den. Jeg tror, de laver lidt for meget sjov. Og jeg tror også, det er derfor, de taber så mange runder efterhånden. De stakker nu 5 mand på B til gengæld. Og en er på vej op og spotter i hvert fald 2. Han ved ikke, at de sidste resterende 3 er der. Men... Der bliver altså også lavet lidt sjov i chatten her. Og Shanka med et super one dig. Nu pusher de altså ned banana her, men altså, Dust 2 er på vej over mod A-side. De ved ikke, at det er clear, de får altså plantet på dem lige her. Om lidt. Jeg ved ikke, om det ser ud som om, at Fakta har tænkt sig at gå efter dem. De har altså ikke noget kit. Så jeg tænker, det vil være en god idé at få savet de guns, de har. Men altså, det ser ud som om, at de bevæger sig så småt ind på A-side. Jeg tror faktisk, Jeg ved dog ikke, at der er en i live, og det kan godt. Det er fint, han hopper altså bare på side og får altså en. Sådan at han er hurtig og får en til. Og får altså 3 i alt. Fin hul Sander her. Super flot spillet. Det er altså, det er Defined Heaven og Sink Daddy lige nu for Fakta, der carrier. Ushanka og V2K har ikke rigtig fundet formen i det her game, men det kan vel selvfølgelig også være lige meget, når ens 3 topfragger spiller så godt som de gør. Det er jo lige præcis det. Sander han får altså en igennem... Wallbanget her, ja. Yep. Gennem bladeren, det er det hedder. Flot skud af Sander. Der er altså 4 nu på banana, det er 4v4.
er det nu Fakta skal lukke kampen her. En god Molotov, faktisk brænder en, og han holder sig i live. VTK med 2 super flotte frags. Så er det altså 1 med 4. Det ser ud som om, at det er slut, og det er det. VTK lukker kampen med et rigtig flot 3K. Det var et. Og jeg siger tak fordi I så med. Husk at se med senere i dag, når der bliver vist en til kamp. Og shout out til mig, jeg hedder Pone. Yeah. Bilga!